Jamen, så er det godt at give ordet til vores borgmester. Tak for det. For succeskriterierne læner sig ofte op af ord som dialog, fredsommelighed og ro. Derfor er det super vigtigt, at vi om lidt kan overrække Coloplast og Kulturelt Samråds eftertragtede integrationspris til en person, der i den grad fortjener anerkendelse. Fra dommerkomiteen hører jeg, at der igen i år har været mange kvalificerede kandidater til prisen. Der er nemlig mange etniske danske, såvel som mennesker med anden etnisk baggrund end dansk, som udfører et uvurderligt stykke arbejde med integration. Men fra dommerkomiteen hører jeg også, at et navn er gået igen blandt indstillingerne de senere år. Det er en kvinde, som har boet i Kokkedal de sidste 11 år, og som jeg selv som borgmester har haft fornøjelsen af at arbejde tæt sammen med. Men faktisk starter historien om årets prismodtager i Libanon for 33 år siden. Her blev hun født som statsløs palæstinenser i en flygtningelandsby, og da krigen kommer tættere og tættere på i 92, må familien flygte til Danmark. Dengang var hun kun en lille pige, men hun oplevede på egen krop, hvad det vil sige pludselig at rive teltpælene op og skulle sige goddag til et fremmed land og en fremmed kultur. Det er ikke let. Måske derfor ser vi hende meget ofte blande sig i debatten om integration, og hun er særdeles aktiv i det lokale samfund. Blandt andet er hun stifter og formand for Fredensborg Multikulturelle Kvindeforening, der er til glæde for mange unge piger og kvinder i vores lokalsamfund. Hun har været medlem af Integrationsrådet, og så er hun min kollega i byrådet. Vi er ikke fra samme parti, hun er fra SF, men vi har et meget frugtbart samarbejde, også når det handler om integration og medborgerskab. Vinderen af årets integrationspris 2013 er Susan Daoud. Og vi sætter heroppe, Susan. Du har jo virkelig gjort en forskel, Susan, og jeg ved, at du er en stor inspiration for mange mennesker, uanset baggrund og herkomst. Du er jo ikke bange for noget, og du blander dig i mange debatter. Ikke mindst når emnet kredser om integration. Du tager gerne bladet for munden, når andre tiger. Det så vi jo for eksempel under mediestormen omkring det berømte juletræ i Egedalsvænge i november sidste år, hvor du forsøgte at bygge bro, hvor andre ville rive ned. Du vil ikke lade nogle få personer ødelægge livet for de mange. I dommerkomiteens begrundelse for valget af dig som prismodtager hedder det blandt andet, at du har et engagement og et arbejde i integrationssagen, der rækker langt ud over, hvad der kan forventes af en kommunalpolitiker. Og det er jeg jo som borgmester fuldstændig enig i. Men for mig er du også først og fremmest et meget generøst og gæstfrit menneske med et socialt og humanistisk hjerte. Susan, du er en værdig vinder af prisen. Mange gange tillykke. Og så synes jeg, at vi skal give Susan en hånd. Og så en lille check på 10.000 kroner. Værsgo. Jeg blev meget overrasket, da jeg blev ringet op af John Sylvester og fik beskeden om, at prisen i år gik til mig, og vidste ikke, hvad jeg skulle sige. Det rører mig dybt og er mig en stor ære at stå her. Jeg er utrolig glad og stolt over den anerkendelse prisen udtrykker, og den tillid, I viste mig ved at tildele mig prisen. I dag får jeg tårer i øjnene, når jeg hører og læser om de konflikter og uroligheder, der er i blandt andet Palæstina, Syrien og Irak. For jeg er selv oprindelig statsløs palæstinenser, født og opvokset i Libanon og flygtet fra krig i 1992, og ved godt, hvor svært det er at leve under disse forhold. I disse lande mister mange mennesker livet hver dag. Mange er ramt af sygdom,
Mange kan ikke få den nødvendige medicin, vand og madvarer. Og mange er flygtet fra hus og hjem med stort set ingenting. Derfor har jeg i dag besluttet ikke at bruge pengene selv. Jeg vil give dem videre til mennesker i Palæstina, Syrien og Irak. Med håb om, at pengene kan gøre en forskel og måske give dem et bedre liv. Og sammen med pengene vil jeg sende en varm hilsen til de mange nødlidende civile folk i disse lande. Med disse ord vil jeg slutte af med endnu en gang at sige mange tak for integrationsprisen og ønske alle en fortsat god dag. Jeg fik også lov til at sige det samme på arabisk. بالبداية طبعا بحب أشكر ربي على هذا التكريم لأنه أكيد هذا من فضل ربي إني حصلت عليه.